Hej og velkommen til den her, hvad sagde du, puzzle map? Puzzle? Ja, puzzle map. Puzzle, det er nok mere rigtigt, men okay. Vi har fået de her to ice, portal ice, som I kan se, som jeg havde til at starte med. Og så står der regler her, og sådan fint. Så kan vi He's ned. Cheating to the wheel! Vi har også den her. Hvad? Vi får den her en keys lidt senere, vi er meget ked af, at vi lige startede for. Hey, tis stille! Du skal ikke fortælle dem det! Ja. Jeg var nede i vandet, vi ses! Okay. What the fuck? Wow, wow, jeg kan ikke se en skid. Verden er stadig ved at være load. Der kommer Emil! Emil sikker rigtigt! Emil får et pladsskud! Det var godt ikke mærke til det der. Jeg læser lige sådan der. Folk skal så lige sætte på pause her, så kan de lige 100% se, hvad der står. Så går en hurtig læser, der kan læse der. I'm jumping up and down and down again. Emil, kom så, kast! Kast! Men der er en fail. Jeg kan ikke kaste den. Så giv mig dem! Ups! Jeg glemte, at jeg er jo kreativ. Ja, ja, giv mig dem lige. Der er en masse fucked up. Jeg var åbenbart kreativ med en grund. Ja, der var tidligere, der var noget. Ja. Der er vi kreativ, fordi vi lige skulle skaffe tingene igen. Jeg er meget ked af Benjamins dummeskab. What? Wow! Er du gider teleportere mig på den måde? Der ligger det der. Hvorfor teleporterer jeg aldrig mig? Fordi vi ved, du er så mærkelig. An aura of dark for blood. Hvor har du fået din bue fra? Det var det, der lå i den her kiste herovre. Gider ikke så at TP mig? Du får bare streg TP, altså hvem du skal TP. Ved du hvad, du er simpelthen så langsom. Han er jo også bagud med teknologien. Han er helt tilbage i... Ja, det er 11. århundrede. Det gør det. Middelaldertiden. Det er også derfor, den er sådan en middelaldertidens skin på. Nej, jeg har ikke. Eller, jeg mener, en middelaldertidens tekstepack. Vent, er det obsidian, der er derovre? For det er jeg lidt i tvivl om. Ja. Men så vidt som jeg kan se, så er det den her vej, vi skal indtil videre. Okay. Jeg er altid bare så gammelt deres ud med den her teksterpack. Der er langt ned. Som du ikke vil lade mig og Emil gå med. Det vil man da godt få den, hvis det er det, der er problemet. Men jeg ved bare, hvorfor man sender links. Men det er for mig. Det er bare noget puzzle, så den øverste om alle sammen. Hvis det er... et problem. Hvorfor tog vi ikke den her sidste gang? Wow, den er en kuppel. Den er flot. Tak, Christoffer. Lava! Lava! Forkert! Forkert håndtag! Forkert håndtag! Forkert håndtag! Forkert! Forkert! Lock dem! Lock dem! Lad lige Benjamin komme ind også. Au! Fjold. Hvis I træder de forkerte håndtag, så kommer vi altså lave af i facet. Jamen indtil videre, så har vi valgt de to rigtige. Jeg stiller mig her, så kan jeg ikke få lave. Noobs! Close the door! Nej. Fuck, jeg fail! Den er åben! Ræk med noget! Nej, gammel! Oops! Nej, mistede jeg nu boom! Nej, den fik jeg! Hvis jeg lige står og brænder lidt. Jeg er bare den eneste call, det her. Bare lige mig.
Jeg vidste ikke, at man kunne være lys i dem der. Ah. Emil, du lever først! Håndtag. Nej, hvorfor gør den nu det? Så fucker den bare op. Hvor skal håndtaget være her eller hvad? Altså, jeg vil sige, den er måske ikke helt gennemtænkt den her, fordi se her! Man kan rende tilbage! Jeg tror, vi skal have håndtaget med tilbage lige pludselig. Hvad fanden kommer vi nu forbi den der fucking lavapøl, vi fik lavet? Jeg har løst det! Sådan her gør vi bare. Jeg gør det først, Benjamin. Jeg har knappen. Eller jeg Jeg tror ikke, Benjamin, du skulle gøre det her. Det tror jeg heller ikke, men så kunne bare være med at gå i lag. Det er godt. Jeg synes ikke den er. Jeg synes heller ikke den er super gennemtænkt den her. Den er meget farlig. Ja. Men farlig er mit efternavn. Ja, det siger du jo. Her, Hunter skal have den. Hvor er herhen? Jeg kan ikke. Jeg vil med at trække håndtaget. Ja, nu har Ben et problem. Hvor er Ben? Fall out of the world. Jeg er lige her. Hvad er sådan noget herovre? Let's play Minecraft. Det ene er mine. Det ene er mine. Det er part af. Hallo Emil, du står i vejen. Det gør han altid. Bones, more deep, central, ferrum, ferrum. Gå væk, kamerahoved. Look. Your mind. Ej, Emil, seriøst. Jeg lige ved med det der. Det vi kan spørge dig se på. Det synes jeg, jeg går tæt på, så synes jeg, de har fisket lille forhold til dig. Ah, fedt. Minion! Er der nu? Nå ja, der kunne man også begynde. Nå, du kan bare hoppe først. Så hopper jeg bag sidst. Benjamin, han snyder! Hvorfor gør jeg det? Er det der, man skår næst? jeg kommer op. Okay, derovre skal jeg hen. Klar. Helt seriøst, nu begynder de at få i fuck det. Nej, hvad? Hvad? Fuck, det er farligt, det jeg er kommet til. Jeg TP'er til dig, Christoffer. Nej, det skal du nærmest ikke. I took the chance. Det er mega nemt, det her. Nemt, men ikke særlig sjovt. Ja, det er det, jeg får med mig. Jeg kan lægge lige sådan her. Nej! Hvorfor gjorde du nu det? Jeg stoppede bare på min skærm. Ej, jeg gider så ikke helt tilbage til starten. Jeg har gennemført det! Jeg vidste ikke, at der kunne være sten i dem her, lys i dem her. Tak, Christoffer. Jeg har et spørgsmål. Hvad er det, I står på, når I står på dem der? Trykplader. Virkelig? Ja. Hvis du ikke er lyst. Nej, men på min skærm, der er ikke nogen trykplader. Der lyser de bare til sådan nogle klippesten. Nå. Niel, det skulle ned. Ej, det mener du ikke. Så siger du først, det er ned. Nå, crafting table. Jamen, jeg skal ikke crafting table. Jeg skal craft en jern til dig, Christoffer. Ja. Ja. Jeg skal lige vise det her. Okay. Okay, hvad er det for nogle blocks, der ligger her? Det er lanterner. Tryk igen, baby!
ikke igen. Hvad er det, vi skal bruge det her til? Okay, den ødelagde maskinen. Jeg hoppede på den. Jeg ved ikke, hvem der ødelagde den. Okay, jeg styrer til det her. Er der nogen, der ved, hvor vi skal have den hen? Ja. Hvor? Det ved jeg ikke, så hvad ja. Måske hen på de her lysende pletter. Hvad? Nå, vi skal til at slukke. Yes. Skal vi sige farvel for i dag? Det vil vi have nye til. Nå. For hvert fald den her gang, klokken den er 10:30 om aftenen, siger vi bare. Okay, det er den ikke. Den er 9:30. Ja. Så skal jeg bruge næste 3 timer mit liv på at lave skin. Vi ses! Vi ses. Ja, ses. Ses den her gang, for den her gang. Hej.